Vi vil gerne have, at vores medarbejdere har lang tids anciennitet på Lego, for det er jo dyrt at lære medarbejdere op og kende nye processer. Så vi tror, at det øger motivationen og medarbejdertilfredsstillelsen, at vi har et sundt og sikker arbejdsplads. Vi har opsat nogle ambitiøse målsætninger, som for eksempel, at vi siger, at vi vil være blandt verdens 10 bedste virksomheder vedrørende arbejdsmiljø. Velkommen til tavlemødet. Vi vil som sædvanligt starte med sikkerhed, og vi vil følge op på de actions, vi har fra de seneste dage. Og så vil vi også Når vi starter på vores fabrikstavler, så starter vi altid med sikkerhed. Først derefter kommer kvalitet, derefter kommer levering og omkostningsopfølgning. Og det samme, når vi har vores ugenlige globale produktionsrapportsmøder, så starter vi også altid med sikkerhed. Opfølgning på en rød ulykke, hvor vi havde en ulykke med fravær. Jeg har snakket med vedkommende her til morgen, og det skyldes simpelthen 100% manglende opmærksomhed. Så har vi hver uge det, vi kalder sikkerhedsrundgang, hvor vi simpelthen går rundt på fabrikken og siger, er der noget her, der ser usikkert ud? Og tager nogle korrigerende handlinger på det. Det betyder jo, at vi så også committer os til og forpligter os til at sætte nogle penge og ressourcer af til, at vi vil det her. Når vi får nye maskiner, så bliver vi involveret, så kommer de og siger, at vi må gerne komme med ud og holde fri fra Lego, og komme med ud, hvor vi skal have maskinerne fra. Og så bliver de prøvekørt dernede, og så retter vi dem til med alt med, det hedder med arbejdsulykker, som ikke får noget i klemme, med fingre i klemme eller med tøj i klemme. Alle medarbejdere bliver involveret, og det betyder, at vi tager ejerskab på sikkerheden, og det betyder, at vi tør at sige til hinanden, når der er noget, der er sikkerhedsmæssigt uansvarligt. Vi synes egentlig, det er ret rimeligt, at vi som medarbejdere kan gå på arbejde uden at komme til skade. Så tror vi da heller ikke, at det skader vores image, at vi arbejder med sundhed og sikkerhed. Men det er ikke sådan, at vi har lavet en bevidst kalkyle eller business case, der siger, at hvis vi gør det og det og det, så kan vi tjene så mange penge. Det er simpelthen en mavefornemmelse fra hjertet, vi siger, at vi vil have en sikker arbejdsplads. Så vi kan farve dagen i grøn. Det er rigtig dejligt. Og vi skal fejre hver eneste dag, som vi har, hvor vi ikke har en medarbejder, der kommer galt afsted, så lad os give det en bølge. Jo flere andre virksomheder, der tager kontakt til os, og siger, vi vil gerne høre om, hvad gør I på Lego? Så er det nok en indikation af, at vi er blandt de 10 bedste i verden.